Hej, jeg hedder Georgia, og jeg bruger Kryosauna her ved La Concordia, fordi at jeg ved, at den er godkendt, og det er en godkendt klinik i Styrelsen for Patientsikkerhed, og de har top faglig personale, og jeg føler mig tryg at komme her. Jeg bruger Kryosauna netop fordi, at jeg har en masse skavanker, fordi jeg er sportsudøver, jeg lever af at tilrider og uddanne heste, og derfor så har jeg tit inflammationer og spændinger, især i skulder og nak. Og det bruger jeg kryosaunaen til, ligesom at få skuldrene ned på plads. Jeg får fornyet energi, og det har jeg i flere dage efter, jeg har været i kryosauna. Jeg kan mærke, at min krop slapper mere af, og derfor bruger jeg også kryosaunaen en gang om måneden. Vil du vide mere, jamen så står La Concordias personale helt sikkert til rådgivning og vejledning, så du ringer bare. De har kryosaunaer i mange dele af Danmark, så det er nemt at komme til. Jeg siger i hvert fald tak for min behandling, og vi ses snart igen.